tager det på nu. Gør du? Okay. Så vi skal... Tag meget, Anna, fordi jeg ved ikke... Jeg har sgu da taget meget. Okay, det er fint. Sådan. Så, er du klar? Det... Altså, jeg tror bare, jeg vil slikke det af i stedet. Det var godt. Det var godt. Jeg skal slutte. Ej. Ej, du har sgu da højere i tænderne, det her. Nej, chokolade var sådan med tænderne. Ej, det ved jeg ikke. Jeg er næsten ikke mere på min. Det er sjovt, det er ikke. Chokolade. Jeg slinger det bare op. Okay, jeg bruger mine tænder. Så. Hvad ser jeg? Brun. Kan vi være færdige nu? Nu begynder det var så det med det her chokolade. Okay, vent lige. Jeg tager også lige sådan noget der ovenpå. Jeg tør ikke. Jeg var lige ved at tabe det hele nu. Så. Vent lige. Du lukker den lige ned. Nej. Sådan der. Er du klar? Vent lige. Sådan. Er du klar? 1, 2, 3. For man kan se. Det er meget, meget stærkt. Kælderen, jeg håber virkelig, du har ondt af os. For satan. Skulle vi spise det her? Vi skal spise det. Der står. Okay. Nej, seriøst, det har jeg godt. Det smager altså ikke godt. Måske ikke fordi det er instant kaffe. Instant kaffe. Og hvad er forskellen? Men vi skal drikke det. Jeg rører det ikke. Drik det! Jeg har faktisk lidt mindre end din Emilie, for at være færre. Det går lige tilbage igen. Hun har lige hentet skålen. Ej, se Putte i baggrunden. Nu drikker jeg. Og se Putte. Hun snyder! Ej, du ryger på bordet, din
Hej Dominique. Anna, vi skal på mission. Det kan du vande på. Vi skal lige have vores udstyr på. Nå ja. Det var fordi, at nu er vi på vej over til det her hus og lave dørfis. Og det er så Monique, der banker på. Så kan vi se. Vent lige. Ja. Ja, vi filmer.